Velkommen til Kano- og Kajakværkstedet, et paradis for folk, der elsker at bevæge sig på vandet. Herfra har vi siden 1967 bygget og solgt kanoer og kajakker. Butikken ligger lige ved Bagsværd Sø, nord for København. Vi har eget værksted til bygning og reparation af kanoer, og en systue, hvor hønner og oversejl bliver til. Mange års erfaring har lært os, at valget af kano og kajak er meget personligt, og at valget har afgørende betydning for, hvor glad man bliver for sit køb. Derfor sætter vi en ære i at finde den helt rigtige kano og kajak til dig, og vores placering lige ved vandet betyder, at du kan prøvesejle før du køber. Vores udvalg spænder fra de helt enkle til de mest avancerede serieproducerede modeller, og vi kan som de eneste i Danmark tilbyde individuelt byggede kanoer præcis efter dit ønske. Udover kanoer og kajakker har vi alt, hvad man har brug for af tøj og tilbehør. Og alt efter et meget, meget simpelt princip. Fagligheden i top, prisen i bund. Du er altid velkommen.